Restart hvad? Det her spillet. Okay, så jeg bare lige gå ud. Så Ja. goddag. Ja, ses lige om lidt. Ja, velkommen til stream. Det er lige Jeppe, der lige gik. Han kommer tilbage lige om 2 sekunder. Han skulle bare lige genstarte sit spil. Jeg ved ikke, hvad det er, men... mig og Jeppe, vi vil spille lidt Fortnite. Så... det... nu... og jeg venter sådan set bare på ham. Nå, det er bare lige, vi venter bare lige på, der står... han spiller igen. Og bare lige, det... han hedder ikke Peter, bare lige. Nej, nå. Okay... så starter han igen. Sådan, Jeppe. Hallo? Ja, hallo. Sådan der. Så tænker jeg, at vi bare, at vi begynder. Jeps. Der. Du har ikke din rank endnu, har du? Mit rank? Nej, jeg så mangler at spille én. Ja. Så når vi det også lige inden, at sæsonen ender. Hvis vi gør det nu her. Ja. Jamen det er også fint nok, fordi jeg har en lotte ring. Jeg har bronze. Mm. Det er dejligt. Ja, lækkert. Sådan. Åh, oh, ej, ups. Jeg ved ikke helt, hvad man skal tage. Reaper, ja. Nej. Neighbor is sick. Soldier 76. Det var faktisk samme, jeg skulle tage, men nå, det må du bare ikke. Yay. It's a perfect day for my head. Var det ikke for dejligt? Jo. Sikke en god ven. Det er dejligt, min computer den lagger overhovedet ikke, og jeg er på high, du ved, high graphic. Gør den ikke? Nej, den lægger overhovedet ikke. Har du, men hvad er din FPS? Min FPS, den kommer ikke frem. Det er det, jeg synes, der er mega mærkeligt. Nå, ja, min, den er i hvert fald... det er 70. Er det ikke show frame rate? Nå, for langt. I cast this forth. Det er der bare det hele på. Det er måske lidt dumt, jeg presser så meget. Åh, oh, du er tæt på det der! Oh. Men jeg kan ikke se det, det er mega mærkeligt. Der er rimelig mange kampe i gang. Ja, det kan jeg høre. What, hvis det er lige på det der hitmarker, det er mega langsomt. Tights are licking. Keeps on ticking. Oh, de er så tæt på at få den. Kom til. De må ikke tæt. Jeg er speciel. What? En sensitivity, den virker ikke. Ja, lo. Efter den her, så skal jeg lige gøre noget.
Altså, jeg lagger ikke mit aim, eller når jeg sådan flytter min mus, så er den fuldstændig værd. Shit, hvor er den anden, jeg har? Åh! Oh. Ja. Okay, jeg ved ikke, hvordan jeg ender i så mange personer. Hvad sker der? Det er ikke ligesom, det er ligesom, det ikke er min Overwatch i dag. Jo, lad os kigge godt i lidt her. Åh, Meteor Strike, væk. Okay. Ham der. Oh. Shit, jeg tror det var... Hvad er det, der sker? Jeg er så dum. Jeg er så dum. Man kan ikke betegne det mere. Dum. Jeg skal bogstaveligt bare tage en chiller. Ikke rush. Lad os trace og gå over på siden. Ja, og der er Rodok på siden. Tracer er helt overalt. Nej, han er gået om. Han er gået ned. Ja, han er gået ned. Nej, Tracer er nærme, baby. Oh, du er bedst. Der er Diva også på pointet. Diva og Tracer også på pointet. Mm. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Det går mega dårligt. Altså Diva. Jamen, det er fordi mit aim det glider sådan. Nej, det er, jeg snakker om mig. Nå. Men jeg spiller også mega dårligt, for min aim, det er sådan meget mærkeligt. Det glider sådan hen ad skærmen. Jeg fik Mercy'en. Åh, hun slettede den lige. Hvad skal jeg? Okay, jeg vælger en ny person. Far. I will protect the innocent. Wow. Meteor strike. Oh shit. Der Stormfist er helt vildt. Ja, han er sindssyg. Åh, jeg fik to. Ja, og jeg fik to. Hvorfor er vi så sindssygt tæt på at tage på nu? Jamen, jeg er død der. Jeg fik ellers lige to. Come on. Nej, please, gå på den. Ja, sådan. Det er godt. Okay. Vi er fem på pointet. De kan ikke tage den. Jeg er den eneste, der ikke er. De får et ordentligt push nu, ikke? Det klarer de ikke. Oh, det er dig. Du er på siden. Du er bagfra, bagfra. Her der, ja. Jeg har brug for healing. Ja, jeg er død. Jeg er special. Nej, de må ikke tage den. What, det er intens det her. Det er sindssygt intens. What? Jeg døde bare. Ja, kom så. Hold den. Nu skal jeg bare nå os. Vi skal bare gå ind og så bare fyre alt af. Jeg går bare ind og fyre alt af. Nej! Ja! Sådan! Det holdt dem væk fra pointet! Hvor er det vigtigt! Og det gjorde Demon også, det var mega godt! Sådan! Det bliver godt nok en kort stream den her, fordi det bliver kun den der kamp, desværre. Skal du logge eller hvad? Ja. Gider du ikke spille, eller vil du gerne se X-Factor eller sådan noget? Nej, jeg skal bare gå. Mm.
Jeg må spille meget i dag, fordi at jeg fik et nyt spil. Ja, det ved du godt, hvordan det gik med mig. Ja. Ja, lad os bare sige, vi har lige købt PUBG, så. Den kan man sige det. What? Det ligner bare, at deres teamfisk gør noget helt vildt, men så når man ser hans perspektiv, så er det bare overhovedet ikke vildt. Ham der er Doomfisten, ikke? Vi skal gøre noget ved ham. Ja, det er der. Vi skal ligesom hele tiden gå efter ham eller sådan noget. Mhm. De er ude og mæk. Mercy ovenpå. Der er Reinhardt og Lucio. Ja, Lucio, han er bagfra. Doomfist kommer. Han er low, han er lidt low i forvejen. Jeg har totalt 6 liv. Det er sgu ikke nok det her. Er der ikke? Jo, der er en medpack. Godt. Det er dårligt. Nå. Jeg skulle lige så sige, at det mindste havde har de ikke fået pointet. Back in action. Yeah. Det er da helt vildt, hvor der var god deres Doomfist han er. Ja, han er sindssyg. Bare pju, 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 så er død. Ja, han er Doomfist main. Har du kigget på hans profil eller hvad? Nej, det tror jeg i hvert fald. Ellers så han også bare god med ham. Han hedder i hvert fald ikke det. Ja, han kan sagtens være main. Han hedder Genji nemlig. Hej Genji, look. Ja. Hvis man nu skulle modsige, at han ikke var det. No help at all. Igen? Og det er anden gang i den her match, eller hvad? Det er mega mange gange. Og jeg kan ikke. Yes. Hvad nu? Jeg triggede ham. Nå, ja, jeg satte en trap lige hvor jeg vidste. Jeg kender hans taktik. Der, Nej, ja, der blev det ødelagt. Hvad for noget? Ja, der, at vi tog pointet. Det blev lige ødelagt. Mercy! Nå! Nå. Det gjorde du nu ikke. Jeg fik Mercy. Bare en lille pause. Mercy er død. Uden at det var meningen. Nå, jeg tror lige, han stod der rundt om hjørnet. Jeg er special. Er der nogen? Ja. Mange? Oh my god. Han fik lige to med sit special. Det var mig og... Så er det en illusion. Ja! Vandt vi? Shit, det havde jeg sgu ikke regnet med. Ja. Det var intenst, eller?
Det var rent faktisk også lidt mig. Altså, hvis ham der, hvad hedder han? Ja, selvfølgelig. Hvis ham der, han havde været tæt på at nå ind på pointet. Fordi han fløj nemlig ind mod pointet, så hvis han lige præcis måske ville have kunnet nå det, så havde jeg også flækket ham. Lige præcis. Jeg er også okay med Doomfist Sass. Jeg prøver ham også lige, men det var så den her stream. Og så er der lige begyndt at se en med. Det er dejligt, hva'? Lige når man skal slutte. Men jeg vil bare sige tak fordi, at du så med i det her meget korte tid. Og vi ses til næste stream, som der desværre først bliver i morgen. Hej hej. Jeg går lige ud af den her, så siger vi.